Til trods for, at Ishøj geografisk og størrelsesmæssigt er en overskuelig kommune, ja, så er der måske alligevel noget, vi ikke tænker på eksisterer. Vidste du for eksempel, at de fyrer med halm på godset Bensondal? Der, hvor alting bliver smukt og idyllisk, det er vel på landet. Og selvom vejret var temmelig lunefuldt i sidste uge, så kunne man fornemme, at Bensondal er en af de små oaser i kommunen. Det er her, vi finder halmfyret, struttende mod himlen, placeret mellem diverse lader med ryggen mod marken. Fyret er en krævende lille fyr, der skal fodres hver eneste dag i vinterhalvåret. Og der er en, der kender det til appetit, så er det Palle. Vi kører de her 2,5 med cirka 1 tons halm. Er det i døgnet? Ja. Og det varmer vi så op med her. Hovedbygningen, så har vi 2 lejligheder. Jeg bor selv i den henne på hjørnet derhenne. Så vi har lige nogle kvadratmeter varme, så bruger vi det samtidig til korntørring. Og I kan godt holde varmen med sådan noget halm? Ja, det er ikke nogen problem. Det virker jo nøjagtigt, ligesom vi fyrer med olie. Det er jo klart, når man... det er etablering af dyre. Det må vi da indrømme. Men efterhånden, altså olien op i de priser der, så kan det nok holde sammen. Der er der også noget arbejde ved det. Men vi er vel nok lidt mere rundhåndet med varme, end vi har fyret med olie, vil jeg så sige. Hvor lang tid har I haft det her halmfyr? Altså, vi har jo haft halmfyr. Det her er stillet op i efter branden, det er i 93. Der blev det stillet op. Vi havde jo et før, som stod inde, hvor vi rev halmen op. Og alle var jo hurtigt til at sige med det samme, det var halmfyr, der satte ind. Men det viste sig, det var det jo altså ikke. For halmfyr stod jo og kørte efter. Efter branden sådan set var gået i gang her, indtil de sådan set tog strømmen hertil. I dag er det vel sådan, så alle de store herregårde, og ja, der er også mange mindre steder har. Og det er det alligevel. Det er ja, meget altså det populære. Er ikke, det er populært, men så er det selvfølgelig ikke den størrelse, som vi kører i her, altså med en 500 kilo i hver. Så det er jo for os nemt jo ved at lige sætte 2 ind. Så, men du siger alligevel, der er en arbejdsbyrde forbundet med det. Jo, det er jo halm, det er jo presning af halm at køre det hjem. Det er klart, at det koster jo et eller andet antal kroner at få presset sådan noget halm, jo. Ja, og din arbejdsdag, det betyder det selvfølgelig også noget for. Jo, men altså, det kan man jo så sige. Altså, vi er jo en fast arbejdsdyr her på Bensondal, og vi kan godt magte det ved siden af. Altså, så kan man jo så regne. Så regner vi jo ikke så meget i kroner og øre, hvad det koster, når vi kan klare det på den måde. Det ligger der på omkring de der 1000 kilo i gennemsnit om året, altså hver dag. Kan I selv producere nok halm til det her fyr, eller får I det? Meget, meget mere end vi. Vi kan sagtens producere til et halmfyr eller 2 mere. Hvad nu, hvis du bliver syg en dag? Er der så andre, der kan køre det her halmfyr? Ja, jeg har en mand, han afløser så meget, hvis jeg er væk. Men jeg kan sagtens køre væk en weekend, hvis jeg sørger for, at det er varme op her. Altså, nu kører vi op på omkring de der 85-90 grader med vandet. Det er vandtanken, vi ser ovenpå der. Og det vil så sige, når jeg så lægger i, jamen, så starter det jo lige nøjagtigt ligesom et oliefyr. Så sidder en termostat på, det slår simpelthen fra, og så tænder det ikke. Så altså, for det jeg er væk, altså en weekend, det betyder ikke noget. Hvordan sikrer du, at handfyret ikke pludselig går ud? Altså, når først ellers, der sidder sådan en røgfidul, eller varmefidul bagi her, hvor vi der sådan set bestemmer, når først det starter op. Hvis nu halmfyret havde været helt koldt, for eksempel, så kan det godt i første omgang lige gå ud. Så er det altså bare at gå ned og trykke, og så kører det ikke. Nu kunne jeg se, at du brugte ovenikøbet i en almindelig lighter til at jamen, tænde der er jo ikke, ekstra ild. Der er jo ikke tænding i, jo. Det tænder man altid selv. Det var kun for det, der lå en lille smule gløder, den tændte i den inderste. Og ellers så gør man det ikke. Altså, så tænder man med lighteren, og så... Det, der er ikke automatik til tænding eller noget på de store kedler her. Det havde vi på vores gamle halmfyr, men altså, jeg kan ikke se, der er så store, hvor lige hoppe ud og sætte den tændsted. Vi skal ned og lukke låven alligevel. Ja, godt. Der er mindre mekanik, når mindre går der i stykker. Så, men vi er glade for det, det er vi. Og sådan en dag som i dag, hvor det er gråt, koldt og vådt, så er der ingen tvivl om, det er rart at skrutte sig indenfor. Jo, men der er ingen tvivl om det. Altså, vi varmer så op, og så har vi den øverste ende af denne. Længe her, der har vi så værsted, som også er varmet op her fra halmfyret. Så der kan I gå ind og få en kop kaffe? Ja, vi har så mandskabsstue derhenne, så vi... Så det virker godt. Det må jeg indrømme. Det har vi ikke nogen problemer med.
Hvis du nu skulle gøre det om og vælge, hvordan at du ville varme Benson Dahl op, hvis du nu kunne vælge frit, ville du så stadigvæk vælge et handfyr den dag i dag? Ja, det ville jeg gøre. Simpelthen.